have noget lækker mormor. Jeg håber, der er pandekager, det krydser jeg for, fordi jeg har virkelig meget lyst til pandekager. Og ja, jeg er lige vundet op, så jeg er nok ikke helt frisk i det, men det ser jeg ud som om. Så der er ikke lidt træt til at komme til at sove i byen, men mormor, tid. Hvad ser så lækker ud? Prøv at se. Den er også så lækker. Det her. Wow. Der er ikke pandekager, jo. Men hvad for noget andet end pandekager? Så der, det er mit morgenmad. Men da jeg viser det, ja, det, så skal jeg lige sige til jer, at jeg får også æg til. Men det her, det er indtil videre. Yoghurt, kakao og vandmelon og nogle jordbær. Lækkert, så vi ses efter morgenmad. Vi spiser morgenmad, nu går vi op og tager tingene ned i bilen. Og så gør vi os selv klar. Og så ses vi bare på et eller andet tidspunkt her til Italien. Vi venter på, at vi kan komme ind, fordi der er siesta, og det betyder, at man ikke kan komme ind, fordi så slapper alt af og står en lille lur. Derfor må bilerne ikke køre derind. Men vi har fået at vide, at vi skulle holde lige her. Så vi holder lige her. Nå, er I kommet derned? Ja, vi venter lige 10 minutter på. Så vi venter lige 10 minutter på, at vi kan komme derind og få det. Og jeg viser lige det her i det igen. Hvad sker der med dig? Kan du ikke sige hej til Birte og Kurt? Så kunne jeg se det ordentligt, og det ser ud som om hende dame kommer, der kommer en anden bil. Men indtil da, så er der ikke helt noget spændende, men når det er der, så skal jeg nok filme det, så vi ses. Huset hedder camping. Så nu går jeg op ad trapperne, bum bum bum, som det der altid er. Og så ser man terrassen her med stolen og bordet. Du. Og der står min lillebror. Du. Og så går vi ind her. Jeg ved ikke, at tage skoene af. Det ved jeg ikke bare. Og så ser vi køleskabet her. Det er ikke tændt, eller er det? En lille smule. Der er fryseren. Ej, jeg ved også godt, hvordan det ser ud. Og her er ovnen. Vasken, hænge og tænges, og her er alt det her, og tror der er krydderne, nej, står krydderne her, så krydderne står der. Nu går vi hen til spisebordet, og oh my god, en myre, den har været sådan, Når det var, vi kom, så var der en hel masse myre. Så har vi bordet her, og sofaen her, hvor det er både en sofa og en spisesofa, sådan. Så går vi ind her til mig og min lillebrors værelse, og så ser man skabet her. Ret cute. Ja, det er normalt med sådan. Og så kan man gå forbi her. Og der er også en seng heroppe. Der er tre seng, men der er også to lamper. Bare godt, og der er et vindue her. Ja, det ved jeg ikke, men det virker. Går vi videre her til badeværelset. Du. Bare rundt. Og så går vi videre ind til min mor og fars værelse. Du. Og så er det min mor og fars værelse. Og der er noget smart med min mor og fars værelse. Hej altså! Jeg har der taget på en t-shirt og nogle shorts, der passer sammen. Men det var alt. Det var huset her. Det var huset. Det er sådan, det ser ud. Så vi ses. På et eller andet tidspunkt. Så vi ses på et eller andet tidspunkt. På et nyt hus, på grund af i det andet, der var der tissemyrer. Store tissemyrer. Så vi har fundet et andet hus, som der jeg viser jer nu. Så sådan her. Dan. Går vi ind lige og tager vores sko af. Den her gang. Ind, og der er meget mere plads. Træder vi ind her. Til mig og min lillebrors rum. Og så ser vi køleskabet her, med en mikroovn denne gang. Og så
ser vi et til rum, som der er vores kufferne kan være i. Og så ser vi køkkenet. Spisebordet, som der. Der er også hashtag stue. Går vi ind her og ser min mor og fars rum. Hej! Går vi videre, ser badeværelset. Men der er faktisk ikke toilet herinde. Toiletter er herinde. Så det var hende visningen, så nu ses vi på et eller andet tidspunkt. Kommer ind i en butik, og ombord, så skal man have de her masker på. Og vi er i gang med at finde nogle myggespray og nogle andre små ting og frokost og aftensmad og mormor. Fordi at vi har glemt en myggespray. Og min far er lige i gang med at tage en vogn. Så ja. Og jeg skal finde dig, at jeg kan høre mig med den her maske på. Jeg taler altså ret højt. Okay. Hvor har du taget en myggespray? Wow, der er myg. Jeg håber, der var noget lidt mere børn. Og der er popcorn. Okay, nu viser jeg alle tingene. So yummy. Oh. Og her er der lidt gode ting. Okay. De gode ting. Som det er, der gør, at man får gode tænder og dem. Vi har købt chips. Vi har købt nogle lange sten og chips. Yep, der kommer far, og det er vores vogn. Og vent, jeg lægger nu den her ned. Bare for at være sjov, at putte den der ned i. Og min lillebror, han har fået sådan en maske for ferien her. Som det der passer ham meget bedre. I stedet for de kæmpe sådan, de går helt op til hans øjne sådan. Jeg kan slet ikke se, hvor de er, men jeg er heller ikke det, hvor. Der står her alt muligt. Okay, så her står der det her tager vi. Alt muligt. Må jeg se? Er der også det er det her, vi tager. Så har vi også taget det her. Vi ser alt den her gang. Man skal ikke tænde dem. Er det ikke bare nogen, der bare står, eller hvordan er det? Står de og ryger? Okay, det her, de står og ryger. De holder myggene væk om aftenen, så der man ikke behøver at tage det der myggespray på, eller hvad man nu kalder det. Så det er også bare en god ting. Vi holder os ekstra ren. Jeg har fået solcreme på. Jeg er helt klister. Og efter vi har købt ind og spist noget frokost, måske spist frokost, så skal vi i poolen, som der I kommer til at se vores camping. Så nu skal vi have noget frokost. Og ja, jeg sagde poolen. Men inden vi skal i poolen, så skal vi lige have noget frokost, for så kan vi slet ikke noget. Så efter vi har fået noget frokost, så skal vi i poolen, så vi ses efter vi har spist frokost.